Så her er en måde til, hvordan du kan overføre en zip-fil til CyberDoc. Start med at klikke på linjen her. Klik på privat. Dobbeltklik på var. Rul ned og klik på mobil. Og rul op og klikker på media. Så er du inde der, hvor filen skal ligge. Så starter du med at klikke på upload. Så finder du din fil. Jeg har valgt at lægge den på skrivebord. Jeg synes, det er det nemmeste sted. Jeg ved ikke, hvor du har lagt den, men du skal lige finde den. Dobbeltklik på mappen. Klik på den, du skal overføre. Jeg har valgt at klikke på den. Og vælger. Så går den i gang. Trykker du på tillad. Så går den i gang med at overføre. Jeg har en så i forvejen, du ved, så jeg trykker bare annullere, men du trykker bare tillad og fortsæt. Så er den overført. Luk. Ligger der. Sådan overfører du en fil til CyberDoc. Hej.